Robert, jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige. Endnu et hat-trick, det er jo helt vildt. Hvis du nu var journalist, hvad ville du så spørge dig selv om? Jeg ved det sgu ikke. Det er dig, der er journalisten, jo. Det er du bare se, det er ikke så nemt, vel? Nej, det er faktisk ikke så nemt. Helt ærligt, altså, hvad tænker du, da du banker den tredje ind? Altså, kan du overhovedet begribe det selv? Det ved jeg sgu ikke. En fed følelse at se... Den er også gået ind til sidst, så det var dejligt. Så det var dejligt. Men alligevel, jeg tænker, hvis du sådan skulle lave det ultimative ønskescenarie som en 10-årig dreng, kunne man så overhovedet finde på noget så vildt som det, der foregår med dig i den her sæson hos FC København? Nej, det må vi finde en 10-årig at spørge om. Men hvad er forklaringen? Jamen, det er, at vi præsterer rigtig godt som hold, og vi har en homogen trup, som har det mega fedt sammen og elsker at komme til træning, og ja, så ser vi super stærke ud, så det er grunden til, at vi vinder i dag. Men jeg mener, hvad er forklaringen på, at du nu har scoret 3 hattrick og 21 mål, og jeg ved ikke, hvor mange frisparksmål? Jamen, det er holdet. Altså, det bliver ved med at sige, det er at spille på et godt hold, hvor relationerne er gode. Vi vinder som hold, og vi taber som hold, så jeg er bare glad for at spille sammen med de her drenge. Når du står og skal sparke sådan en frispark, vi andre står på tribunen og tænker, den ryger i kassen, det er ligesom en straffespark. Hvad er din egen fornemmelse, når du står og skal tage spark? Det er, at det er et frispark, og at jeg har en god følelse. Det ser ud som om, at målmænd og mur sådan nærmest resignerer og er lidt smånervøse, lidt opgivende, inden du skal tage spark. Altså, har du selv sådan en følelse af, at du har en overhånd? Nej, jeg tænker ikke så meget over, hvad modstanderen gør i situationen. Jeg tror, at... Det er rimelig låst fast i hovedet på det, der skal ske, og det jeg gerne vil i frisparket. Og så har jeg trænet det meget og har en god følelse, når jeg står ved bolden, så det er super fedt at se, at de går ind i kamp. Men der ligger en masse træning bag, og det er altid fedt at se, at den træning bliver belønnet i kampene. Men hvad er det helt konkret, tror du, der er sket med de spark? Fordi du havde også et godt spark, da du kom hertil. Du nåede bare at sparke mange frispark, som ikke gik i mål. Er dit spark blevet bedre? Eller er din tro på, at det går ind, sparken går ind, blevet større? Jeg tror lidt, det er en blanding. Det handler også lidt om følelsen og hvordan bolden lige ligger. Jeg tror godt, jeg er 20 frispark, hvor de ikke ligger i den ideelle position. Og så nu har der ligget rigtig mange i en rigtig fed position at sparke fra. Begge frispark i dag ligger jo stort set optimalt i forhold til det, jeg har trænet, så det er jo også med til at gøre det nemmere for sparket, og ja, det er jo tilfældigt, hvor bolden lige bliver lagt på frispark i forhold til, hvor frispark bliver begået. Vi andre, vi kniber os lidt i armen over det, der foregår fra din venstre fod af. Hvad gør du selv? Jamen, jeg nyder det, og jeg elsker at spille her og spille sammen med de her drenge og møde ind hver dag til træning, så Det er rigtig glædeligt at være en del af FCK. Så kan du tænke over, hvad du spørger dig selv om næste gang, du har skåret hattrick? Det vil jeg prøve at tænke over. Tak og tillykke.